Okay, jeg sidder her og er helt på tam. Bange. Det er mørkt, og det er nat. Jeg er blevet væk fra min ven, og flere 100 kilometer væk fra min efterskole. Jeg ved ikke helt, hvad der foregår, men jeg må finde ham. Vil I med? Det tænker jeg nok godt, I vil. Kom så. Okay. Sagen er, at vi skal finde min ven. Men der er visse regler her. Jeg er i en urskov. Det er nat. Og det er meget mørkt. Der render kannibaler rundt, så jeg vil helst ikke have med dem. Han kunne være overalt. Han kunne være derovre, han kunne være der. Prøv at se der! Jeg tror sgu, det er ham. Gå væk! Det var meget godt, vi fandt ham. Han er ved at blive lidt syg i hovedet. Nå, lad os komme op her. Og... Nej. Det var sikkert bare en kannibal til. Den retter der mange rundt der herude. Nå, så må vi videre. Det er fandme mærkeligt. Det var lige min ven ham der, jeg ledte efter. Men han så lidt anderledes ud. Det kan være, at der er en eller anden, der har bidt øret af ham. Jeg er bange for mig. Jeg tror, jeg er en kannibal. Kender han mig virkelig ikke bedre? Stoler han virkelig ikke så meget på mig mere? At han ikke engang ved, at jeg vil hjælpe ham? Og sådan der midt om natten. Altså, prøv at se. Det er mørkt og farligt, og der er jaguarer herude. Og hvad fanden skal han kunne gøre derude helt alene? Han er jo ligesom ikke ham der Tarzan, jumlefyren, i den der anden skov, vel? Altså opvokset af gorillaer, mand. Jeg har ikke engang set en endnu. Det er tilbage, hvor vi startede. Det er mit bål. Det ryger bare lidt mere. Hey, der er han! Kom nu, vi hjælper ham! Der er fælder ud over det hele her. Man kan ikke se en skid, når der er så mørkt. Det er bare... og så er han bare væk. Jeg så, han hoppede herned, og han var her et eller andet sted. Nu er han bare pist væk. Der må være nogen her. Måske var det en stor bjørn. Jeg tror, han blev smittet sidst. Så der var en bjørn. Skål. Jeg ved, man har set min ven. Nu begynder det at blive lyst igen. Klokken er cirka 6 om morgenen. Det er farligt at være alene herude. Store kannibaler og farlige edderkopper og fugle og også de der fugleedderkopper der er sammen, ikke? De er også meget farlige. Nå, jeg må se at finde min... Hey! Hallo! Jeg tror ikke, han tager det her alvorligt. Jeg tror ikke, han ved, at vi strander et eller andet sted, som vi ikke ved, hvor er. Men der er kun én ting at gøre. Jeg må advare ham og til hjem igen, hvis jeg nogensinde kommer hjem.